Jeg vil fortælle lidt om bevægeapparatet, som vi har i kroppen, og det vil jeg gøre via nogle små figurer, vi har i vores dokument. Og det første, vi kommer ind på, det er om muskler. Og muskler, dem har vi overalt i kroppen, og det er dem, der ligesom gør, at vi kan bevæge os, og det kan de, fordi at de kan trække sig sammen. Og i det musklen trækker sig sammen, så kan vi ligesom bevæge os. Hvis vi kigger på den første figur her, så har vi en arm, hvor vi har den tohodede armbøjer, og så har vi den trehodede armstrækker. Den tohodede armbøjer, det er den, der bruges, når man skal bøje armen. Så i det, jeg bøjer min arm her, bum, der har jeg brugt min tohodede armbøjer. Hvorimod, hvis jeg har den bøjet, og jeg skal strække den, så bruger jeg min trehodede armstrækker. Det kan vi også se på figuren her. Her, der bruges den tohodede armbøjer, i det du tager den op. I det du så tager den ned igen, der bruges den trehodede armstrækker, som I kan se her. Og musklerne de fungerer jo som sagt ved at de trækker sig sammen. Så selve bevægelsen, det er en sammentrækning. Det er det, der gør, at vi kan bevæge os. Ja, og så vil vi forklare lidt om musklens opbygning. Og som I kan se på det første billede, der har vi en muskel. Muskel, den er sat sammen med en sene, som danner den ind til knoglen. Og det gør den, for at musklen det bliver adskilt. Og det gør, at gnidningsmodstanden, den er der mindst mulig. Så det er simpelthen senen, der holder musklen og knoglen sammen. Hvis man så faktisk kigger ned for DA. D, der har vi vores myofibriller. Og de her myofibriller, det går vi så op i muskelfibrene, og det skal siges, at en muskel den består af en masse tusind små celler, som også kaldes som muskelfibre. De her myofibriller, det er dem, der er inde i muskelfibrene. Hvis du kigger her, den her, det er dem, der er herinde i de meget, meget små lag. Og den her lange ting, det er den, der ligger lige herinde. Det vil sige, at myofibrillerne, det er det, der ligger inde i muskelfibrene, og det er nogle sammentrækkelige tråde. Og det er simpelthen det, der gør, at vores muskler de kan trække sig sammen, og vi kan bevæge os sådan, som vi kan. Så vores muskel, den består af mange tusind muskelfibre, som indeholder myofibriller, som er vores sammentrækkelige tråde. En muskel, den kan arbejde på 3 måder. Vi har en koncentrisk, excentrisk og isometrisk. Og der kommer vi så videre ned på den næste figur, som vi så skal snakke om musklens 3 måder at arbejde på. Vi starter med excentrisk, og der kan man se her, det er i det, at musklen trækker sig sammen, så arbejder musklen centritisk. I det, og så har vi koncentrisk, koncentrisk, det er der, hvor musklen trækker sig sammen, og derved så går tilbage. Når musklen, den der kan vi se, i det vi tager armen op, der arbejder excentrisk, og når vi tager armen ned, så arbejder den koncentrisk. Og det er dynamiske øvelser, hvorimod når du er mellem A og B, så arbejder du isometrisk, og det er en statisk øvelse. Så er vi kommet ned til brystvæv, og brystvæv det findes hos voksne, især i leddene, og ja, de består af nogle kollagene fibre, og de er omgivet af nogle grundsubstanser, som, hvor at vævet det giver en vis eftergivenhed. Og hvis vi ser her, der har vi knoglen i bunden, så har vi nogle bruskceller, så har vi vores brusksubstans og vores kollagene fibre. Det er det, der er bruskvævet. Og det er et netværk af trækstærke proteinmolekyler. Og det er noget, der ligger inde i selve bruskvævet. Bruskvævet det kan også findes i knogler. Så er vi kommet til vores næste figur, og det er om rørknoglens opbygning. Og den typiske knogleform, det er rørknoglen, som vi kan se herude på billedet. Det ligner lidt et kødben. Det består af det lange stykke her, og så har den et langt stykke her, og det er et meget smalt midterstykke,
Og så har vi 2 bredede endestykker, ligesom et kødben. Det er faktisk kødben. Det her det er bare på et menneske. Øhm, og den her knogle, den har, som der står her, en hård kompakt væg, som ligesom passer på det, der er inde i knoglen. Og inde i knoglen, der har vi nogle arterier, jeg ved ikke lige, om man siger det sådan. Og de forsyner knoglecellerne med næringsstoffer, og så har vi nogle vener, og det er dem, der leder affaldsstofferne væk. Og som vi så heroppe på billedet, der har vi nogle de her brede endestykker. Og de brede endestykker, de har en lidt anden struktur. De er gennemvævet med et netværk af fine krydsende lameller, som vi kommer videre til nede på næste fantastiske figur. Og det man ser på det her billede, det er så de lameller, og de kan forstærkes ved at man dyrker idræt, så man kan derfor få kraftigere knogler, hvis man dyrker idræt, og det er jo selvfølgelig sundere for, når man bliver gammel. Og knogler, det kan ligesom alt andet nedbrydes, og det er sådan nogle ædeceller, der gør det, og derfor så er det vigtigt, at vi dyrker den idræt for, at vi får de stærke knogler, så vi ligesom kan bruge os selv lidt mere, når vi er gamle. Ja. Nå, det næste vi kommer til, det er led, og dem har vi 2 af. Vi har et uægte led, og det er et uægte led, der mangler en ledhule, og den ledhule, det gør, at det bliver bevægeligheden den bliver begrænset, så man kan ikke gøre lige så mange ting, ligesom jeg gør nu. Så har vi et ægte led, og den har netop en ledhule. Og der er knoglerne fri fra hinanden, hvilket vi kommer ned til at kigge på min figur bagefter. Og ja. Og der er en, ja, vi går bare ned på min figur. Her ser vi så det ægte led, og det består af en knogle og en ledkapsel, en ledhule, som var det, der gjorde til det et ægte led, og derfor kan vi netop se, det er et ægte led, fordi den har den ledhule, og ledhulen, det gør også, at ledet det bliver smurt, og det giver næring til ledbrusken, som er her. Og det er jo ret smart, kan man jo sige. Og bevægeligheden, det afhænger lidt af ledskålen og ledets form, og der har vi et par forskellige stykker, som vi så går videre til næste figur. Så her der ser man i det hele taget bare ledet. Her der har vi knoglen, og her har vi ledkapslen, ledhulen, som er det der smør ledbrusken, og som smør ledet, hvilket er ret godt, og det er det der gør, at vi kan bevæge nogle flere ting, mine arme, og de kan det her, som de nu kan. Det kommer vi til. Vi har vores forskellige ledtyper, og vi har et glidled, og det er lidt et atypisk led. Den har nogle plane ledflader, og bevægelsen den er begrænset til nogle små glidbevægelser. Og det ser vi tit i rygvivlen. Nu kan jeg ikke lige lave sådan et ord. Men det er tit i rygvivlerne, vi ser det. Så har vi et hængseled, og det er for eksempel et albueled, som I kan se her. Jeg bevæger armen frem og tilbage. Og det er jo ret smart. Så kan jeg bære håndvægte. Den foregår sådan i en akse, som er vinkelret. Det er derfor, jeg kun kan gøre sådan her frem og tilbage. Det er mit hængselled. Så derfor der kan min underarm kun bøjes eller strækkes. Så har vi vores drejeled her. Og det kan bevæge sig rundt om en enkelt akse, men det kan den kan få nogle rotationer. Og det har vi blandt andet også, det har vi mellem vores albueben og vores spoleben, og det er det typiske drejeled. Og det kan jo så lave de rotationer. Så har vi vores toaksede led, og det er jo et smart led. Det ligger vinkelret på knoglens længderetning, og det er håndledet, mit håndled her, som er et skide godt eksempel.
Der kan jeg gøre sådan her, jeg kan gøre sådan her, jeg kan vinke, og jeg kan rulle rundt. Og ja, det er jo ret smart. Så kan jeg bevæge min hånd, så kan jeg lave alt muligt. Alt muligt. Så ja, det er jo egentlig ret smart. Så har vi kugleløbet, og det er 3-akset. Det er jo skide smart. Det har vi for eksempel i vores lårben, nede ved vores hofteled, og det er det, der gør, at vi kan gå. Og kugleledet, det havde jo som sagt 3-akset. Vi har 3 akser, og den første akse, det er indad og udad. Det er jo ret smart. Nu kan jeg ikke vise det. Anden akse, nej, undskyld. Lårbenet kan føres frem og tilbage. Det er første akse selvfølgelig. Og indad og udad, det er anden akse. Og at rotere, det er tredje akse. Og via de her led, det er det, der gør, at vi kan bevæge os sådan, som vi kan i dag. Og det er jo skide smart. Så dem skal vi sgu være glade for, de små led. Vores næste figur, det handler om vores fantastiske skelet. Og vi har simpelthen 208 knogler. Og det kan vi jo se her. I er velkommen til at tælle dem. Jeg gør det ikke. Og vi har jo både nogle rørknogler, som vi så før. Så har vi nogle flade knogler og nogle uregelmæssige knogler. Og vores rørknogler, de findes jo i vores arme, vores ben, vores fingre og vores tæer. Hvor de flade knogler, det er for eksempel i vores kranie, og i brystkassen, og i bækkenet. Og de uregelmæssige knogler, de er vores håndrod, vores fodrod og vores rygsøjle. For eksempel i håndroden, der har du sindssygt mange knogler inde i håndroden. Man skulle ikke tro det, men der har man. Så hvis man knækker noget herinde, det er altså ikke specielt godt. Det kører vi ikke med. Og der er jo så mange forskellige muskler. Og vi har jo sindssygt mange af dem. Du kan se, vi har 2 lårben, og vi har selvfølgelig også 2 knæskaller. Så derfor har vi simpelthen 208. Og det er jo pisse smart. Alle de her knogler, de gør noget forskelligt. For eksempel vores lårben her, det er vores stærkeste knogle. Det er også den tykkeste. Så har vi for eksempel vores brystben og vores ribben. Det er dem, der passer på vores lunger. Så man kan faktisk godt sige, at alt vores skelet her, det er selvfølgelig det, der gør, at vi kan stå op. Og det er jo ligesom det, der holder os sammen med musklerne og ledene og alt det der fis. Men udover det, så knoglen, det er jo også det, der skaber vores den der ansigt. Altså, jeg har en knogle her. Jeg har en knogle her. Det er det, der passer på vores indre organer. For eksempel som hjernen og som hjertet og alt det der fis, der er inde i kroppen. Det er jo skidesmart. Tænk, at Gud har kunne finde på det. Det er fantastisk. Og som vi også kan se på vores skelet her, så har vi sådan en lang ting bag i. Og det er simpelthen også... nu skal jeg lige pege med den her. Det er vores rygsøjle. Og den er meget vigtig i vores krop. Da det er den, der holder fast på os. Vores rygsøjle består af nogle hvirvler. Og imellem de hvirvler, der er sådan nogle gummiagtige skiver. Og det er det, der gør, at vi ligesom sådan en fjeder i ryggen. Den kan ikke bare knække sådan her. For eksempel hvis du falder et eller andet med armen. Bum, så knækker armen. Du kan også gå videre ned på min næste figur. Der kan du se rygsøjlen, den går sådan her. Og det er lidt ligesom sådan en fjeder. Sådan boing, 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 vi kan hoppe. Og det er jo skidesmart. Det er vi så ikke, altså man kan jo godt brække ryggen, der er ikke noget der, man kan brække alt man har. Men det er pisse smart. Ja. Rygsøjlen, den har 24 hvirvler, og de opdeles i 7 halshvirvler, som vi har. Så har vi 12 brysthvirvler, som er i forbindelse med de 12 par ribben, og 5 lændehvirvler. Bum, det er vores fantastiske rygsøjle, som igen er helt fantastisk. Jeg kan lige hurtigt nå at fortælle om hvirvlen inden, for jeg har kun 1 minut. Der har vi vores hvirvlen, som er vores 2 øverste halshvirvler. Vi har 2 af de der tværtap. Så har vi en torntap og en ledtap og en hvirvelleme. Jeg kan ikke finde ud af det. Og det er skidesmart, vi har den. Jeg kan desværre ikke nå at fortælle mere, fordi lige om lidt så går den her ud. Det er ikke så smart. Så det må jeg fortælle jer en anden gang. Vi ses.